Her ses vores løsning på EAL's projektportal. Vi har valgt at benytte rigtig meget af EAL's designmanual, da det her ligesom skal være Erhvervsakademiets billede udad til, og derfor synes det er vigtigt at have det her gennemgående tema. På forsiden der ser man først og fremmest et billede af skolen, og derudover, hvis man ruller længere ned, så kan man se de forskellige uddannelser, som der er på Erhvervsakademiet. Nederst i bunden der kan man se informationer om Erhvervsakademiet, adresser og telefonnumre, og man kan gå ind på diverse sociale medier. Hvis man trykker videre ind på en af uddannelserne, f.eks. finans og økonomi, kommer man videre til det her. Her kan man se nogle forskellige kategorier. Der er blandt andet kommende projekter, igangværende projekter og færdige projekter. Så kan man gå ind under dem og se, hvad der ligger. Man kan også foreslå et projekt, hvis man har en idé. Det kan man både gøre, hvis man er et firma, hvis man er en underviser og hvis man er en studerende. Her skal man skrive navnet på projektet og refleksioner, man har omkring projektet osv. Projektportalen fungerer således, at alle elever kan slå deres projekter op, som de har udarbejdet, og kan få feedback løbende fra både virksomheder og undervisere.